Jeg hedder Julie Meyer. Jeg er en energisk ildsjæl og har mere end 10 års erhvervserfaring inden for salg og marketing. Jeg driver projekter, implementerer dem og sikrer, at de bliver eksekveret korrekt. Jeg tænker ud af boksen, rådgiver og giver et stærkt fundament til at lykkes med et givet projekt. Det har været en rejse indtil nu, hvor jeg har tillært mig kompetencer inden for den digitale verden med afsæt i virksomhedens strategi og retning. Med en solid forretningsforståelse koblet med en naturlig flair for innovation, giver det mig altså forudsætninger for at udvikle virksomheder og processer samt løse udfordringer. Jeg er meget optaget af narrativer, storytelling og den røde tråd, da der skal bygges bro mellem virksomhedens eksistens og kommunikation. Jeg har implementeret et hav af forskellige systemer, blandt andet Teams, Slack, Outlook. Det har været CRM-systemer, alt fra social media-strategi, hvor vi kigger på konverteringsrate, annoncering, white papers. Jeg har designet rigtig mange forskellige hjemmesider og bygget hele storytelling, så at brandet kommer frem og kommunikationen den spiller. Ydermere har jeg afholdt rigtig mange forskellige events, og det kan både være kommercielle events, det kan være workshops, det kan også være kunde- og brugerseminarer. Tilmed så har jeg udarbejdet rigtig mange forskellige logoer, videoer og andet grafisk design. Jeg har også coachet en del sælgere og ledere, og blandt andet også HR-afdelingen. Tag fat i mig, hvis du har et spændende projekt, som er af den kommercielle karakter, så er jeg meget, meget åben for en snak. Jeg glæder mig til, at vi løser projektet sammen.